Dags, vi har læst rapdigtet Spændt op til lir, og mine gruppemænd det er Nicknam, Melina og Sasha. Digtet handler om den gale pose, som fyrer den af til fester, og yoghurterne scorer mange damer. Det er en fortælling om deres ungdomsliv, og hvordan det var at gå til fest dengang. Derfor kan man også perspektivere det lidt til i dag, for i dag der går man også meget til fester, og man fester meget om fredagen og om lørdagen, og man hygger sig sammen med sine kammerater. Og de flotte fyre, de scorer selvfølgelig også mange damer, så det er selvfølgelig lidt af det, som den gale pose også snakker om. Ja, rapdigtet det er skrevet af forfatterne eller kunstnerne Den Gale Pose, og digtet det er skrevet i 1988, og som sagt skrevet af Den Gale Pose, som består af Jesper Dahl, Jokeren, Rasmus Berg, som kaldes B, Nicolas Kvaran, Lasse Baumgart. Ja. Digtet er et rapdigt, der opfylder de følgende krav. Det står mindst af en strofe. De enkelte strofer kan være forskellige med hensyn til antal rim, antal linjer og antal stavelser. Det er muligt at synge, tale teksten, men ikke som traditionel sang. Traditionel sang. I digtet der er der rigtig mange rim, og derfor er det et meget lyrisk digt. Digtet er udformet i en lang strofe og 70 verser. Der er mange parrim i digtet, for eksempel som tvilling og bevilling, ikke, vrikke og løn og bøn. Hovedpersonen det er selvfølgelig Jokeren, og selvopfattelsen af ham selv er rigtig god, og selvtilliden er i top. Han er ung, og der er meget fart på ham. Det vigtigste i sangen er vel, at vi får indblik i, hvor meget lir der er i den her sang, og der er, når de går på byture og så videre. Altså fester, damer og alt det der. Hans stjernetegn, det er tvilling. Han betegner sig selv som old school, ligesom Donkey Kong, og hans hår sidder slikket tilbage. Han er en scoretrold og en player, og han går i et jakkesæt fra Kenzo. Der er i flashback i linje 70. Vi træder et skridt frem og 2 tilbage. Vi snakker i 1986, de gode gamle dage. Så har I nogle metaforer. Der er mange metaforer i det her digt, for eksempel som bød din sidste bøn. Det kan du se på linje 43, verset linje 43. Og det betyder, at man skal dø, og derfor skal man bede sin sidste bøn. Der er en til, jeg kigger mig i spejlet. Det har aldrig løjet. Det kan du se på linje 47. Og et spejl kan selvfølgelig ikke snakke med en, men det betyder, at han ser godt ud. Men festen fortsætter i det næste årtusinde indtil det letter. Det er linje 72. Så der er mange flere af dem. Ja. Tiden i Spændt op til lir, det kunne sagtens være i dag, med at gå til fester og have perverse tanker. Og det og hovedtemaet i digtet, det kan man sige, at det er fest. Det handler om at fyre den af, og hvordan ungdommen er i den her tid, og hvordan man gør det med byture og alt sådan noget der. Mening om digtet, det er, at vi fortolker det sådan, at rapperen han prøver at komme ud med et slags budskab om hvordan det var at feste i den tid, hvor han var ung, Jokeren, og hvordan den gale pose, de gør det med damer og alt sådan noget der. Så ja, det er rigtig godt. Og hvordan de egentlig tænker om andre mennesker. For på den måde, vi har opfattet det på, det er, at de taler meget ned til andre mennesker og bruger meget voldsomme ord og så videre. Og det hele handler bare om, at de skal feste og fyre den af. Vi har valgt at perspektivere til 2 digte. De evige 3, fordi at der er mange gentagelser af det evige 3, såsom den ene og den anden. Og det samme er der i Spændt op til lir, med hvad de hele tiden siger Spændt op til lir. Perspektivere til regnatten, fordi det er, der er jeg-fortæller i begge 2. Og i de evige 3, der er der også, det er også meget vildt.
Vi kan også perspektivere til ungdomsliv i dag. Det kan vi bare, fordi at vi også fyrer den af hele tiden. Ligesom den gale påskjord. Yeah, yeah. Du kan blive spændt op til lige. Yo, host, syng det. Spændt op til lige. Og posen er i huset, så du ved det ender galt. For vi right. Og posen er i huset, så du ved det ender galt. Okay, mit navn er Joker J, og min stjernetegn er tvilling. Når jeg går i barn, så ryger det bevilling. Så klap jeres hænder I klapper. Jeg er ikke fra Behiles, men det er sådan jeg rapper. Jeg old school som Donkey Kong og Betamax. Er mikrofonen åben, så er jeg der straks. For enhver kan se, jeg ikke ruller i en benzo, men jeg ruller over gulvet i et jakkesæt fra Kenzo. Stiv pik og håret tilbage, så hvad så der? Vi rocker huset uanset hvad der sker, fordi der er fest over her, fest over der. Så kom så alle sammen, sig med jer.